Klokken den er faktisk 5 minutter i 12 om natten, og jeg ved ikke, hvad fanden jeg lige skal lave. Altså, min hår sidder måske lige lovlig fucked up lige nu. Men jeg har lige været i bad, og ja. Jeg kunne ikke finde min hat, men jeg fandt da denne her. Sådan en lille bøllehat her. Skal det ikke lige optimalt at gå med bøllehat, sådan klokken 12 om natten midt i januar måned. Men den kan også fungere som en kiwiwear fedora. Hvor der bliver sejler lige en tur. Eller bare sådan matros i det hele taget. Ret grineren. Den her tager vi på, og vi tager ej, det gider jeg sgu ikke på alligevel. Jeg tror sgu bare, vi går derhen, sådan uden noget på hovedet. Jeg ved ikke, om I har set det nogen steder, men så har Skille fået nyt bur. Skille? Hvad fanden er Skille? Der. Oh, fuck. Hvad er det? Åh, nej. Lige nu, der sneer det. Det sneer ikke særlig meget, men det sneer bare sådan en lille smule. Så det er sådan nogle små fnuk, der ryger ned. Skal jeg se, om jeg kan fange nogen her? Kan I se det? Men det sneer fandme. Sygt spændende. Kom med. Hvordan får du egentlig din hue til at sidde så lige, Frederik? Kæft. Må jeg vælge, hvorfor du vil mig få? Du får den grønne. Hvorfor får jeg den grønne? Er den gode? Smager lækker. Det skal jeg fucking lige se. Og hvad betyder det der? Strength. Så jeg får sådan en stærk, klam kaffe, eller hvad? Den har fået næsten mig. Fuld. Den har trykket mig. Fuck. Ja. Så er klokken, den er fandme ved, hvor mange, hva'? Skal du ikke i seng? Nej. Nu skal jeg have vand i. Så er den ikke så stærk for dig. Kan jeg ikke tåle, ikke jeg kan tåle, eller hvad? Du kan ikke tåle en skid. Giver du ikke også en slik om hver vinder? Er der frit så af? Kør. Må vælge, hvad for en. Lige meget, hvad for en. Jeg tror ikke, jeg har lyst til at have nogen alligevel. Frederik, det er det kraftigt, vi ikke klarer en kaffe. Fucking ulækker, de grønne her. Vil du være med at give mig en af dem? Jeg sagde, at jeg ikke gad have en af dem. Sender du lige en femmer, sagde jeg. Nej, jeg sender ikke en fucking femmer. Må jeg få en ny? Må jeg få en ny? Ja. Tak. Hun tænder med lys ude på toilettet. Fordi din klamme jakke, den hænger bare ind. Hvad fanden er det for? Hvorfor? Er du kun gået med ind for en desk, mig, eller? Nej. Er det din nye jakke, du har fået i julegave? Hvorfor fanden hænger den ved siden af toilettet? Fordi det er næste klæder, jeg har. Hvad? Det kan være det her. Nej, men så har jeg noget tør røv i. Hvad? Der har jeg noget tør røv i. Er det gæstestolen? Det er fucking hyggeligt at være gæst. Har du optaget en video, ikke? Jeg har optaget en video, hvor jeg forklarer, hvorfor jeg er stået med dateblot. Du har en vort. Du har en vort. Pas på ikke. Du har en vort. Jeg har en modesmærk. Nej, du har en vort. Fuck, du er af med den der. Hvilken video vil du være optaget, Christian? Det ved jeg ikke. Film mig bare. Christian irriterer fucking Frederik hele natten lang, mand. Ja. Den fanden er der havnet et blad herinde. Bruger du ikke den her? Fucking følelsesgave for mig. Hvad fanden laver du? Hvad? Ja, det er fint at gå ud. Hvorfor noget? Det der? Ja. Det ser fint nok ud. Nej. Oi. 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 Vil du være? Hvor mange firmaer har du? Oh. Fuck mand, det er mange. I forhold til mig. Jeg tror, der er nogen, der kan huske Nem Mad med Frederik. Måske. De kan jo skrive i kommentaren, hvis de gerne. Kan du til at lave en, der hedder Nem Mad med Christian, så? Nej. Hvad så? Du vil bare selv lave mad? Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne eje min egen restaurant. Hvorfor? Er det lige lovligt dyrt nok? Det skulle jo gerne være sådan, at man tjener på at have et restaurant.
Money Maker! Dyrt nok, hvad fuck er det for noget? Det kunne være fucking fedt, hvis vi fik en trøje. Sådan en sorte en. Langt nærmest. Jeg skulle ikke den sorte. Hvad må jeg så få? Hold nu kæft! Hvad synes du, der var det sværeste i hele 2015, Frederik? At starte en virksomhed som mindreårig. Du er stadigvæk mindreårig. Du siger, jeg er voksen. Kunne du røve? Det kan du ikke sige. Du kan ikke sige, hvis du først er teenager, så er du også voksen. Det kan du ikke sige. Det er noget med smask, når vi snakker. Så stemmer jeg sgu mig selv. Nå ja, for du er 18. Det er mit sted, da. Du stemmer. Åh! Lille kønt. Så er det på kig. 3, 2, 1, kig. 3, 2, 1, kig. 3, 2, 1, kig. Fuck, du er dum, mand. Det er fandme fedt i den her. Hold nu kæft. Hvad sagde du? Som I kan se her, så har vi Frederik i hans naturlige vaner. Han sidder og koger noget YouTube. Har du en lille ting, du vil sige til det, Frederik? Jeg har bare noget musik. Hvad? Jeg har bare noget musik. Som I kan se, så sidder Frederik bare... Hvad siger du? Kan du lige have kædet dig lidt, Frederik? Nå, men så gik lejen sgu ikke længere, og Frederik han fik sgu lov til at smide mig ud. Han smed mig ikke ud, jeg gav ham lov til det. Og jeg låser for dig. Bare lige så fucking kom ind igen. Ud med dig. Fucking dipshit. Ses.